Yo, what up boys og boys inner. Jeg prøver lige et spil, der hedder Viewfinder, fordi det skulle være sådan et rigtigt spil, der bare virkelig fucker med hjernen, ligesom dengang jeg spillede Superliminal. Så den exit der, den er blevet flyttet til den her. Virkelig? Nej, hvad? Så jeg håber, at det her også bliver sådan noget virkelig spændende og interessant, hvor man virkelig skal tænke over perspektiver og sådan nogle sjove ting. Så vi prøver bare at hoppe ind i det. Jeg ved, der er en gratis demo af det her på Steam. Men jeg har ikke prøvet demoen, og jeg har ikke prøvet noget som helst ved det. Jeg har set 10 sekunder af traileren, og så tænkt, det er så sjovt. Alright, så det første. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sidde noget der, men jeg var interesseret i, om det gjorde noget. Radio, kaffekop. Alright. Lad os bare prøve at gå videre. Jeg ved ikke, hvor hurtigt de introducerer en til nogle spændende ting, eller om det er sådan noget med en lang intro. Hvis der er en lang intro, så er det her nok klippet væk fra videoen af. Men jeg vil ellers prøve bare sådan at gå igennem det, uden at klippe i det. Men vi må se. Fedt. Your vitals look good. Det er sindssygt, at i et spil, der bygger de altid de værste broer til at holde nogen. That's some good news at least. Rewind, okay. There must be a way to get back up there. Så man kan gå tilbage i tiden igen. Oh, you what? That's sick. Så den bro der er no-go. Den bro der... Hvem fanden ved? Okay. What's an old photograph doing here? Alright, aim og så press. Okay, se, det her, jeg tror... Lad mig prøve sådan... Nej, hvad skal man så? Nå. Se! Se! Hang on, did you just shift reality? A teleporter! Åh, prøv at se. Det er fandme sick. Okay. Og prøv at se, der er også et fucking backdrop hele vejen over. Okay, teleport. Teleport, hvor? Glad you made it in one piece. Det er garanteret svært at lave sådan et spil. Kæft mand, man skal jo lave sådan nogle små tricks hele tiden. Hvad sker der her? Teleporter needs to be powered, så der skal strøm til. Der er et batteri her. Vi skal have to batterier mere. I see. Okay, 6 sek. Så jeg bliver nødt til lige at kigge på de her ting. Jeg er sikker på, at jeg ikke går glip af et eller andet grineren. Jeg kommer til det næste her. Alright, et batteri mere. It's almost working. Looks like we need one more. Okay, maleri er ligegyldigt. Så skal vi lave det her med billedet igen. It's so quiet here. Ja, det er fandme dig. Bare her, eller hvad? Bare gør sådan her. Nej, sådan der. Det er fandme grineren, du. Så er det sidste batteri her. Okay, jeg går ikke glip af noget. Prøv at se det der rum der. Det er det samme som det her rum. Så jeg kan vide, om man på et eller andet tidspunkt kan tage nogle billeder eller sådan noget. Som en måde at duplikere ting eller et eller andet. Ja, bare en lille tanke. Teleporter. Næste. Okay. Okay, hvad skal vi så her? Den vender på hovedet. Gør videre. Ja. Okay, fint nok, så man kan rotere dem også. Jeg overvejer lidt, om jeg skal prøve at lave en skævt for at se, hvad der sker. Okay, det der kunne jeg stadig gå på. Jeg ved, om jeg kunne have lavet den endnu mere skævt og stadig gå på det. Men var det dumt. Hvis jeg stiller et batteri her, falder det så ned nu. Hvad er det her? Fint. Teleport. Wow, this place definitely feels different than what we've seen so far. Revisit levels. Okay, så jeg kan gå tilbage og prøve de andre levels igen, I guess. It's really nice. I wish I could be in there with you. Okay, what's next? It must be a security measure. A structured path we have to follow. Well,
Let's find the next working one. Der er ikke noget på den anden side af den der, så. That must mean there's more to explore. Jeg tror, det er en form for safe house, hvor man vælger sine levels, så man kan vælge der og vælge dernede og sådan noget. Der er et level her, jeg kan vælge. Må jeg tjekke resten først? Ej, lad os tage den her. Alright, next stage. Der er ikke noget billede eller noget, jeg kan tage her. Det er der måske herinde. Der. Ah. Okay, jeg laver lige en bro. Oh, shit! Det var trippy. Og grineren. Jeg troede, jeg havde passet det perfekt op her, og det havde jeg sgu ikke der. Og se, så er der lige den baggrund derude også. Okay. Ja, nå, okay. Nej, wow, shit! Man skal passe på, at man ikke kommer til at låse sig selv fast, havde jeg gjort den der lidt tættere på, så havde jeg sgu da ikke kunne komme forbi. Så spørgsmålet, hvordan man så reset... Nå nej, jeg kan sgu da... Det er i tiden, det havde jeg glemt. Maybe there's a surface you can use to climb up there. I need to understand. This place, beautiful as it is, carries so much weight. I see. There is a promise here. Promise of a det der, det er noget af det, jeg har set i traileren i de to sekunder, jeg er skippet rundt. Ej, jeg skulle ikke have trykket på den radio der, de har det med at snakke løs. Okay, stoppet nu. Fint. Alright, find nogle batterier, der er et batteri derinde. Kan jeg stå der, jeg kunne pick up photo? Oh! You can swap between multiple... Okay. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg skal bruge dem her til noget. Jeg tror bare, det er for sjov. En for sjov ting. Præcis, så klippede jeg lige den der lamppost der. Jeg tror bare, det er en for sjov ting. Dem håber jeg ikke, jeg skal bruge til noget. Hvad har vi her? Treasure, bla bla bla. Oh fuck, måske skulle jeg bruge dem. Og så sådan... På en eller anden måde slet siden af bygningen her. Nu prøver jeg lige at gå tilbage igen. Alrighty. Jeg tror, jeg skal slet noget af bygningen. Hvis nu... Jeg skal ikke bruge noget her, vel? Hvis nu jeg gør sådan her. Oh! Batterier. Så skal jeg have et mere batteri, og jeg ved sgu ikke lige, hvor det er overhovedet henne. Den her vej? Ej, jeg er for sure den her vej. Hov, jeg har glemt de andre billeder. Nå. Hvad? Er den indenfor her, eller hvad? Skal jeg prøve at se, om jeg kan klippe det halve af bygningen af her? Alright. Det var præcis det, man skulle gøre. Aha. Teleport! Så er det næste level. Jeg kunne forestille mig, at godt og vel hele spillet er på den måde der. Måske, jeg vil gætte på, at det bliver sådan lidt sværere, men... jeg er ret sikker på, at hele levelet... handler om de her perspektiver og masser med de billeder her. Eksamen. Jeg vil lukke for seriøst. Ja, det gider jeg satan mig ikke til at læse det. Jeg skal være sikker på, at jeg ikke går glip af et billede. Jeg tror, de her de er collectibles. Ja. Okay, hvad har vi her? Så jeg skal nok lade være med at gøre det derhen, for jeg skal derhen på et tidspunkt. Jeg tror, hvis jeg gjorde det sådan her, så ville jeg vel slet hele den del der. Sådan her i stedet. Hvad har vi så her? Endnu en! Åh, jeg laver min egen bro derhen. Oh, that's unusual. So, jeg skal passe på, at jeg ikke sletter den. Åh, vi glitcher!
Paradox stabilization failed, fordi man blev ved med at bruge det samme og det samme og det samme. Okay, hvad? Hvad så? Wow! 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 Welcome back. A little too soon for my liking, but happy to have you. What the fuck? Seems like the simulation had some difficulty maintaining itself. Jeg ved, om de kunne lave det her spil i VR også. Bummer, but that's what we get for messing with old tech. Don't worry, love. We'll get it sorted, and then it's off to the races with you. Oxygen level fine. These people were trailblazers. We could find a real tree of life. Hvad fanden er det for en verden vi? System online errors detected. Press button. Huh? Lab pictograms. Okay. Det her, det minder mig lidt om, hvad det hedder, Blade Runner. Nok mest på grund af den sandstorm der. Hvad fanden skal jeg så? Skulle jeg have trykket de... Jeg kan ikke tage noget her. Ej, nu starter jeg den der igen. Goddammit. Jeg hader, når de bare snakker løs i baggrunden. Nå, jeg vil gætte på, at jeg skal prøve at trykke på de andre knapper og se, hvad der passer sammen. Okay, jeg prøver at slå dem alle fra. Systems... Systems online, simpelthen. Alright. Okay. Bare lige restart hele lortet. I guess. Tilbage. Nice work. Looks like we're back online. Ready when you are. Alright, betyder det her, at det her det er en simulation? Jeg har ingen idé om, hvor jeg... Okay, det er en dør. Fint, fint. Hvad har vi ellers gang i her? Se, det er tilbage i den her... Ja, safe house igen. Så den der har vi prøvet, og jeg vil gætte på, at der så står reset levels på den. Jeg skal lige hurtigt tjekke. Der står teleport to next level. Det kunne da godt være. Revisit levels. Jeg skal lige tage de her. Nå, det er bare dem, jeg har samlet. Okay. Teleporter is locked. Hvad har vi ellers i den her skide bygning? Kan jeg vide om det, fordi jeg så skal prøve den, jeg lige har prøvet igen nu, når jeg har fikset den server, der var. Jeg tror, det er det, så det er next level heroppe. Finder jeg. Så vil jeg gætte på, at det virker den her gang, når man så bruger alle de billeder, der er i streg. Var det ikke heroppe, jeg fik billedet? Okay, det var hernede. Så prøver vi igen. Round 2. Så prøver den her vej den her gang. Nu vil jeg lige gøre det sådan, at jeg har masser af plads til at gøre det. Photos are back to normal too. Excellent. Oj, jeg er bange for at komme til at slette dem. Hopefully. Sådan. En teleport. Der er garanteret en af de der collectibles ned for enden. Fuck it. Jeg er ligeglad. Dem gider jeg ikke at høre på. Nu skifter grafikken fandme lige til lidt. Sådan en tegnefilm sketch-agtig noget. Og så igen skifter den. Og igen! Okay, hvor er han af? Vi går bare den her vej. Når jeg går, så siger jeg dum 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 dum.
Okay, hvordan kommer det til at virke? Jeg kom til at sætte den ret langt ned af. Take picture. Holy shit, så skifter vi lige til noget pixelstof. Wow! Altså, hvis det her ikke er pisse trippy, så ved jeg ikke, hvad det er. Ej, dem der, jeg gider ikke at høre på dem. Jeg gider ikke bare gå og trykke på de der ting, og så altid have en eller anden stemme i baggrunden. Hold chain. Okay, der ligger et billede på her. Så er vi tilbage i normal grafik igen. Til gengæld i sort-hvid. Det er for tidligere mig, der bare er gået crazy med at sætte de billeder. And teleport. Og så er vi sgu tilbage igen. Revisit levels. Fint. Jeg har hørt, at det her spil, det skulle være... Jeg tror, det var 6 timer langt eller sådan noget. Oh, nu er den her lukket op. Jeg teleporter next level. Amen. Ja, så kan vi jo bare gøre sådan her, så tage batteriet med det samme. Hvor mange skal bruge? En mere. Der står en computer her. Nej, det er en printer. Oh, shit! Jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg skal gøre så. Så har jeg det her billede, så skal jeg kopiere det. Use photocopier. Perfekt. Jeg vil lige prøve den en gang mere. Tager vi lige en for god ordens skyld. Så en sidste gang. Bare lige for at være sikker på, at vi har batteri her nok. Holy shit. Man må ikke bruge den for mange gange. Pick up painting. Hvordan skal jeg dog bruge dem til? Jeg tror ikke rigtigt, at jeg skal bruge dem til noget. Nå, så lad os lige tage nogle... Åh, den bliver værre og værre. I kvalitet på billederne. Prøv at se forskellen på den her super god kvalitet og den her trash. Teleport. Nå, man får i hvert fald ikke sine billeder med ind, når man teleporter. Så lidt den der dock med. Så jeg kan kopiere noget her, jeg ved bare ikke lige om det... Er det noget, jeg har brug for at gøre nu? Åbenbart... Jeg er ikke lige helt sikker på, hvordan den skal... Jeg må prøve at gøre... Hvad hvis man gør... Jeg stiller mig helt her tilbage. Nope! Oh shit! Okay, jeg lader ikke lige mærke til... Vi kan gøre sådan her. Hey. Jeg lader ikke mærke til hele den der side ting. Okay. Skulle jeg have haft noget mere kopieret til herop? Prototype. Hvad så nu? Skal jeg nogen specifikke steder herinde? Kom den teleporter fra billedet af? Nej, hvor kom den fra? Kom den fra billedet af? Jeg bliver nødt til at gå tilbage igen, fordi jeg mangler den der. Så kopierer jeg lige et par stykker mere. Eller bare lige en enkelt af mere. Og så en enkelt af mere. Men så stopper vi også. Hvad nu hvis jeg skal bruge flere af dem? Jeg har set der, okay. Ja, ja, den er oven på den her side. Der er den oppe i toppen højre. Okay, så hvis nu jeg lige gør sådan her, så vi kan komme herhen. Alright, så er den deroppe, men den vender forkert. Så lad os stille os herhen og gøre... Så prøv at gøre sådan her.
Oj. Nej, ikke godt nok. Det fandme ikke godt nok. Hvad fanden? Hvis nu jeg kunne få den tættere. Jeg kunne bare se, om jeg kunne komme hen til den der, men den peger lidt sådan nedad, jo. Stiller den jo bare hernede fra, og så gør sådan her. Hey. Så er der fandme gang i den. Nu prøver jeg at gøre det sådan her. Ups, det gør jeg ikke, nej. Jeg vil bare lige være sikker på, at jeg kunne hoppe derop. I wonder what else is in. No, what's that? That looks interesting. Let's check it out. Er der fandme skilift eller noget lignende? Choo-choo. Next stop. I must admit, I'm surprised you made it this far. It's been a while since someone's wandered around this place. Okay. And it's good to have you. Shall we continue? Random cat. The train will take us to Horaya's station. Optional levels place complete. Where science and art meet nature. Der er et eller andet optional level, jeg har glemt. Nå, lad os tage han. Select. Aran was a brilliant designer. All the lovely artistic elements you see are all thanks to his handiwork. Oj, nu kører vi ind i den her tunnel op. Just as amazing in their own right. Their work was always set to change the world. Or so they said. Often. Jeg kunne forestille mig, det er rigtig svært at lave sådan noget spil her. Jeg skal virkelig tænke over, hvordan man snyder. Oh, I'm Kate, by the way. An artificial record keeper, developed by Mirren to maintain this place. Woo! I'm here to assist you any way that I can. And I look forward to seeing what... Ah, det er endnu et save. Okay, så det er endnu et save for os med nok de der 3-4 levels rundt omkring. Så det er sådan, man kommer forbi. Glad to find out that's how they got around. Wow, is that a tree? Whoa, is that a tree? Holy shit! Color me impressed. Wow, et fucking træ. Det er ikke hver dag, man ser et træ. Hvilken en? Altså, er der en... De var sgu da alle sammen låst. It's beautiful. I've never really seen a tree up close before. Imagine seeing... Ja, det må jo så være, fordi de er i den der skide Blade Runner-agtige verden. Det kan da godt være, at de ikke har nogen træer. Oh, shit. Ja. There we go. Så fik jeg lige lavet et... hul. Oh, og så skal jeg lave en, endnu en her. Nice one. Huh? That's weird. Sorry, the simulation is really buggy on my end. Oh, og igen her. Ja, jeg skal højere op eller længere bagud. Højere op. Sådan der. Og så har vi en teleporter. Sygt. Virkelig, det er chill. Det er chill indtil videre, det her spil. Oh, thank god. Fuck, you answered. It's me. I don't know how it happened, but somehow I lost direct communication with you. Live comms don't seem to be working where you are. That should be fine though. Oh. We can talk using this method, as long as you pick up. I'll try to leave voicemails if you can't. I've been monitoring your vitals in the system, so I'll keep you posted as you wander along. Good luck in there. Ej. Nu står jeg lige præcis sådan, at jeg ikke kan. Har jeg noget mere slet med? Eh? Jeg skal bruge noget mere for at slette den her del, så jeg kan stå rigtigt, for jeg kan ikke stå rigtigt her. Prøv lige at se, om jeg kan snyde spillet.
Men hvad fuck? Jeg tror jeg har en plan. Tilbage hvor jeg brugte den her, så skal jeg bare finde et sted, hvor jeg kan slette den her med i et. Sådan. Så burde det her virke nu, så man gør. Ja. Så er der ikke nogen ting på her mere. Sådan der, nu er den løst. Og det der, det gider jeg ikke at høre på. Seeing you walk around this place brings back memories. Jeg ved, om jeg skal tænke over de her farver her, eller... Okay, den laver sådan en 3D-effekt. Jeg vil lige kigge rundt først. Jeg skal bare lige være sikker på, at der ikke er et eller andet her og griner en super cool. Det er jo nogle små levels, så det er ikke helt galt. Åh, jeg havde ikke tændt dem alle alligevel, okay. Nu er der to tændt. Det ser trippet ud. Hvis man står lige præcis det rigtige sted, så er den del bedre. Brilliant, isn't it? Alright, så skal jeg nok finde power det sidste sted, lige om på den anden side her. Clever. Sådan, så kører vi. Så kører vi. Sådan der. Okay, jeg skulle lige se, hvor vi var henne. Det var tilbage i safehouset. Så må der være en af de... Ja, der er der en, der er unlocked. Sprøv den også. Okay, nu skal jeg jo fuck rundt med... Et sted, jeg kan stå og sådan noget. Og rykke rundt på verden. Nu må vi lige se, hvad der sker her. What is this? Use camera, look through the viewfinder. Okay, så jeg kan tage et billede af den her. Og jeg kan... Nå, jeg troede, jeg kunne dreje med kameraet for at bestemme, hvad det blev til. Okay. Jeg har det med nu. Så jeg laver en trappe heroppe, så tager jeg et billede af den der, og så drejer jeg på billedet. Be sure to catch my good side, alright? Lad os bare sætte den her, det er vel direkte igennem. Excellent shot. Se, så begynder det, nu begynder det lige så stille, og så er der flere og flere elementer. Fint, vi tager lige et billede her, dem må vi tage. Jeg må tage 5 billeder af den. Så lige et mere med. Batteri derovre. Vi skal bruge 2 batterier, hvad er der hernede? Nothing? Okay. Nå, så prøver jeg da bare at gå derovre. Yep. Det var kun 1 batteri. Kan jeg stille det her batteri ind foran? Det er fandme en god idé, Jannik. Godt arbejde til mig. Hvad nu, hvis jeg gør sådan her? Jeg tjekker lige hurtigt. Ja, den er ikke med på billedet. Det vil fandme være dum, mand. Heldigvis har jeg et par forsøg. Ikke fald ned. Okay. Ching. That's quite the clever solution. Jo, tak. Kan jeg vide, om man overhovedet kan... Altså, kan man løse den på en anden måde, eller er det bare... specifikt den måde, de vil have, man gør det på? Jeg tror ikke, man kan løse der, lige den her på en anden måde. Igennem! I've been meaning to ask, what brought you here to the simulation? Okay, det her kamera vender forkert til at bare tage billeder af den der. On the contrary, really. Hatten. I find you to be quite adventurous. Yeah, it's fun. Ja, jeg kan lige se, hvad jeg skal bruge det der til nu, så jeg er lige bange for, om jeg skal kopiere et eller andet.
Pickup game? I remember this. Araya once told a line photo. That there's power in nurturing something. I'm uncertain. And it's Billala, Dillo. You seem to have a handle on things. Nå ja, jeg kan jo sådan set altid tage den tilbage, så jeg prøver lige. Ja, ja, okay. Press button. Ja? Skal jeg gøre den der plante, der står så? Oh, okay, efter vand, så skal den have noget sol, eller hvad? Den skal vel ikke have noget musik, det er sgu da fuldstændig ligegyldigt for en plante og for musik. Okay, jeg har det. Så skal jeg gøre den der plante så stor som muligt, og så hvad? Yeah, I don't know. Jeg klikker bare. Lad os lige prøve at slette den side her. Hvad fanden skal jeg egentlig? Hvad nytter det at gøre det her? Jeg er lidt bange for, om jeg brugte det her spil her forkert. Altså, jeg skal vel bare op til den der... Det nytter ikke rigtig... Ja, se, så blev det sgu lidt sværere. Hvad fanden er det, jeg skal? Skal jeg prøve at komme ovenpå der? Kan jeg ikke med den her i hvert fald? Jeg prøver at gøre sådan her. Jeg vil altid gå tilbage i det. Okay, jeg kan kun lige komme herop. Skal jeg ikke noget herop. Men det føles også bare forkert på samme tid, at man ikke skal noget herop. Og hvad fanden ville jeg skulle bruge den her til? Nu kan jeg lige så godt gå amok med. Ved du hvad jeg kunne gøre? Jeg kan fucking sætte den sådan, at kameraet lige passer til at tage et billede af den der, og så vende det om. Passer det her? Nej. Okay. Og så vende det her om. Jeg har ødelagt det hele! Hvad siger jeg? Ødelagt det hele! Ja, det er sgu cool. Det er sgu cool nok. Okay, lad os lige tage et sidste level. Det kan jeg godt lige håndtere. Et sidste level, og så caller vi den. Et sidste level, og så caller vi den. Så hvis I er interesseret selv, så kan I hoppe på Steam. Enten købe det der, eller prøve at spille demoen bare. Jeg ved ikke, om det faktisk er på PlayStation. Det kunne godt være. Det er ikke umuligt, men det er et ret lille spil af indie-folk. Det er ofte på PC. Damn, the rabbit hole that goes. Drop the battery off the level. Så jeg skal prøve at lade være med at aligne den der. Hvad nu hvis jeg gør? Sådan her. Og så sådan her. Kæft, mand. Kan det lige blive lidt sværere, eller hvad? Jeg sad da en smule fast før, den indrømmer jeg gerne. Alright. Teleport.
Se, det her, det vil jeg faktisk ikke gøre, fordi så ødelægger jeg... Ja, når man lige tager telefonen, så, hvis de skal blive med mig. I've been trying to look ahead, but the simulation is a bit of a maze. You're the only one that can navigate it. If I were to guess, though, what remains of all their research should be scattered around you. And if I were a delicate machine that could solve climate change, I'd be deep in a lab somewhere. Anyway, I'll do my best out here. Find that machine, all right? I'm cheering you on. A delicate machine? Something to do with climate? Okay. Se, jeg vil ikke bruge den her, fordi så ødelægger jeg det kabel der. Men det gør ikke noget nu. Fordi nu kan jeg bare lave den igen. Der ser den der, og så... Shit, skulle vi have to batterier? Jamen, så laver jeg da lige en mere, fordi det her, den kunne tage billeder to gange. Går den ikke der? Fint. Og jeg lige indset, den tager ikke billeder af... batteriet. Oh shit. Jeg ved godt, hvad jeg skal gøre. Så skal jeg bare lige lidt tilbage først. Alright, nu har jeg taget det ene billede. Så gør jeg sådan her. Så går jeg op og tager et billede mere. Og bum. Ja, den er god. Okay, så skal jeg have et nyt sted at placere dem. Sådan der. Batterier. There we go. Og... batterier. There we go. Så er den sat, som er også løst, du. Okay. Det var så det. Jeg sagde, jeg ikke ville tage mere. Jeg har lyst til det. Men nu vil jeg ikke. Jeg gider ikke at sidde og lave en time lang video. Det er et helvede at redigere, og der er ikke nogen, der ser så lang tid anyway. Hvis I kunne lide det her spil, så sig til. Hvis I vil se mere af det, så sig til. Det kan godt være, at jeg ikke laver mere af det, men det kan godt være, jeg gør. Nu må vi se, hvor meget I kan lide det. Vi snakkes næste gang. I må hygge jer. Farvel også.